nemlig de seneste mange år udviklet sig til en af verdens mest eftertragtede destinationer for turister. Og netop disse turister ødelægger ifølge mange lokale den kultur og den oprindelige charme, som har præget byen gennem mange år. Det er et problem, vi gerne se nærmere på. Det kan være svært at forstå, hvordan turister kan være så alvorligt et problem. Men der er empirisk bevis for, at en overflod af turister kan være nedbrydende for infrastrukturen og kulturarven. Turisterne har højt vandforbrug og producerer en masse skrald. Desuden kan de vedvarende flokke af mennesker nedslide kendte historiske nøglesteder. Jeg står her på toppen af Casa Mila i Barcelona, en af byens mest besøgte turistattraktioner. Og som I kan se rundt om mig, så vrimler med turister. Og det gør det på trods af, at der rent faktisk bor mennesker i bygningen. Up on the dance floor tonight. I got 2 left feet and a bottle of red wine, making me feel like the beat in the bassline are in my blood, both hands up on the waistline. Get on up, baby, dance to the rhythm of the music. Don't care what the DJ chooses. Get lost in the rhythm of me. Please don't close until we... Derudover har der også været et andet råb om hjælp. Et råb om hjælp i forhold til de mange kufferter, som hver dag ruller på de små fliser i Barcelonas gader. Mange lokale vil have, at det skulle være et krav, at der skulle være gummihjul på disse kufferter. Et forslag, som dog ikke blev omfavnet af de høje herrer i byrådet. Lige nu står jeg i Parc Güell i Barcelona. Også her ses turismens effekt på kulturarven. Overalt man kigger hen i den smukke park, ser man gadesælgere, som sælger hatte, vand og andet turistskrald. Og ved et enkelt glimt af politiet, så ser man den pakke det hele sammen på et splitsekund, da det her gadesælgeri netop er ulovligt i Spanien. Det er noget, som ødelægger bybilledet for rigtig mange. Om det ødelægger bybilledet eller ej, kan man ikke være herover. Men Barcelona er som by alt for økonomisk afhængig af denne her indtjening fra turister. Særligt efter finanskrisen, som fandt sted i 2008. Og specielt også, hvis Katalonien som stat ønsker selvstændighed, er det her altså en indtjening, som byen ikke kan være foruden. So let's pretend we're dancing